goddag til jer alle sammen, og rigtig mange gange velkommen til det her arrangement, Træn med EFB. Jeg håber, I glæder jer alle sammen. Det er dejligt at se så mange glade unge mennesker, drenge og piger, og forældrene også, selvfølgelig. Der er sammensat et rigtig fint program, hvor I skal træne her til formiddag, og så i eftermiddag, der kommer Superliga-spillerne forbi, og vil spille lidt mere. Håber vi får set en masse gode fodboldspillere og en masse gode talent. Og så håber jeg selvfølgelig, I kommer til at hygge jer i løbet af dagen. Både med det, der foregår i formiddag, og det, der foregår til eftermiddag. Så velkommen til jer alle sammen. Held og lykke. Jeg håber, I får en rigtig dejlig dag med en masse gode oplevelser. Og endnu en gang, velkommen til jer alle sammen.